much. I de sidste 70 år har Kashmir-området været plaget af vold og ustabilitet. Mange af de fremskridt, Indien i mellemtiden har taget imod et moderne demokrati, har ikke fulgt med under Kashmirs særstatus. Det gælder blandt andet en uafhængig retsstat, beskyttelse af mindretal herunder seksuelle minoriteter, sikring af uddannelse af børn og sikring af kvinders grundlæggende rettigheder. De betydelige midler, Indien i årvis har postet ind i Kashmir, er stort set blevet stjålet af en korrupt elite, og det er for næsen af en fattig lokalbefolkning. Det jerngreb artikel 370 i årvis har holdt Kashmirs befolkning i, har aldrig været dem til gavn. Jeg opfordrer til, at vi fra parlamentets side og som fortaler for grundlæggende demokratiske værdier og menneskerettigheder fokuserer på de positive sider for Kashmirs befolkning, for deres kvinder og for deres mindretal, som denne nye situation også kan give anledning til.